Det her det er en Stihl FR 130. Buskryderen deroppe, den er 2 år gammel. Fejvalsen nede i enden, den er helt ny fra den 24. Det er en fejvals, der fejrer ind imod dig selv. Den er god til blæde og sten og vand og lidt sne. Og den ligesom en kost, en roterende. Så er der sådan nogle gummi nogen på. Så kan du bruge den inde i en græsplæne for at skåne græsset. Og så har vi hækklipper og buskrydder til den buskrydder der. De står oppe ved væggen derovre. Og det er en rigtig god en. Den fejl altså der. Og nu prøver jeg lige at gå ned og give den lidt gas.